Lige nu er vi i Globus Studio i Tisdagade på Nørrebro, hvor vi skal til at indspille 3-4 numre med Yellowbellies. Og vi starter her. Hej, jeg hedder Jesper, jeg spiller bas i Yellowbellies. Hej, jeg hedder Brian og spiller guitar i Yellowbellies. Hej, jeg hedder Jakob, jeg spiller trommer i Yellowbellies. Hej, jeg hedder Søren, jeg synger i Yellowbellies. Hej, jeg hedder Peter, jeg spiller guitar i Yellowbellies. Lige nu er vi i gang med at indspille det første nummer, for det er fredag aften. Og det her, det er en sang, der hedder Use That Line, eller Gotta Use That Line. Jeg tror, den bare hedder Use That Line. Og der bliver døds munkekor på. Jeg prøver at gengive det lidt. Det skal der synges på temaet. Men det er den første aften, hvor vi rigtig indspiller det her. Pisse dejligt at være tilbage igen. Skal vi høre? You light the sun, I hide inside when autumn goes to sleep. Remind me of the days in bloom, believe they are for keeps. Det er dag 2 i Globus Studio med Yellowbellies og Per Lange som producer. Kisses taste like summer. Om på den første dag, så har vi faktisk kæmpet for at få den her sang med, der hedder Daylight Saving, som nok er den smukkeste tekst, der er skrevet i mange år, og som skal have en plads på den her plade. Så nu spiller vi Daylight Savings YouTube-style og får en rock-sang med på pladen her. Så vi er oppe at køre, vi er lykkelige, vi skal lige have bestilt noget mad, og så skal vi gøre den færdig. Det er søndag aften. Vi er næsten færdige med den tredje session til den plade her. Vi har fået indspillet 4 fantastiske sange over weekenden. Og vi er meget tæt på at have et album. Yellowbellies er på vej. Foråret 2012, der kommer en plade, den er på vej.